Velkommen til denne vejledning om brandsikkerhed i Silkeborg Oasekirke. Vejledningen henvender sig til dig, der kommer i Oasekirken, og særligt hvis du har ansvar for arrangementer i Oasekirken fra tid til anden. I videoen vil du blive informeret om flugtveje, om slukningsmuligheder og ønsket adfærd i tilfælde af brand, og hvordan du mindsker risikoen for, at brande opstår og at brande breder sig. Vi beder dig være opmærksom under hele videoen og se videoen helt til ende. Fri flugtveje. I det daglige er det vigtigt, at alle brugere af Silkeborg Oasekirke er opmærksom på, at flugtvejene er frie. Flugtveje skal være frie, de skal være frie, de skal være helt frie. Hvornår er en flugtvej fri? Den er fri, når man uden nogen som helst form for forhindring kan løbe eller storme ud af døren. Vejen hen mod døren må ikke være indsnævret. Tænk på, det kan ske at være mørkt, når flugtvejen skal benyttes. Der må ligeledes heller ikke placere cykler, kasser eller andet ind i gangen ved indgang B. Der skal være fri passage i hele bredden. Vi ønsker, at mindske risiko for at brænde overhovedet opstår. Placer ikke antændeligt materiale i gangen ved køkkenet, hvor elskabet står. Og tænk dig om, før du medbringer eller efterlader brandbart materiale. Silkeborg Oasekirkes bygninger er godkendt til at rumme flere hundrede mennesker, voksne og børn. Derfor gælder reglen, at materiale, der er let antændeligt, ikke bør medbringes i kirken, med mindre andet er aftalt. Branddør. Bygningen er indrettet sådan, at det er muligt at indkapsle en opstået brand ved hjælp af branddør. Branddør, hvor der er dørpumper, skal i princippet altid være lukket, og hvis du forlader bygningen som den sidste efter et arrangement, bør du udover selvfølgelig at tjekke, at alle vinduer og døre er låst, så vi undgår tyveri, og så sikre dig, at dobbeltdørene til vestfløjen og køkkendørene er lukket. Slukningsmuligheder. Du finder brandslukkere i køkkenet ved opvaskemaskinen. Brandslukker finder du tre steder i bygningen. I gangen ved rengøringsdepotet, i kirkesalens venstre side og i caféen ved børnekirken. Det interne varslingsanlæg. Der er i kirken installeret et internt varslingsanlæg, som skal aktiveres i tilfælde af brand i bygningerne. Varslingsanlæget advarer øvrige personer i bygningen, så de kan forlade bygningen omgående. Opstår der brand i bygningen, find nærmeste interne varslingsboks, tryk på knappen og ring derefter 112. Bemærk, at den interne alarm kun kan høres i bygningen. Beredskabet skal kontaktes på 112. Du finder den lille røde boks til varslingsanlægget følgende steder i bygningen. I kirkesalen, hvor der er fire bokse. En ved hver terrassedør. Og en i venstre side, oppe foran, ved siden af brandslangen. I cafeteriet er boksen placeret ved døren til kontorgangen. I indgangspartiet på vej ind i cafeteriet. Med indgang B mod den lille parkeringsplads. Nu er du informeret om fri flugtvej, branddør, hvor der findes brandslukker og slanger, og hvor den røde knap til varslingsanlæget findes. Ved mindre brande, som du selv kan slukke, er det ikke nødvendigt at aktivere det interne varslingsanlæg. Sluk branden selv med brandslukkeren fra køkkenet. I tilfælde af brand, hvor der bør kaldes på hjælp fra beredskabstjenesten 112, følg disse instrukser. Luk branddør. Aktiver internt varslingsanlæg. Ring 112. Evakuer folk roligt gennem de nærmeste flugtveje. Alle mødes på den grønne plet mellem kontorbygningen og motorvejshegnet. Ved gudstjenester eller andre større arrangementer er der mødeledere og præster, der fra platformen guider folk mod udgangen og videre mod den grønne plet mellem kontorbygning og motorvejen. Kirketjenere tjekker cafeteriet, toiletter og øvrige rum. Børneledere hjælper børn gennem flugtvejene fra vestfløjen og går sammen med børnene rundt om kirken, hvor de mødes med deres forældre og øvrige voksne på den grønne plet mellem kontorbygning og motorvejshegnet. Forældre, der befinder sig i kirkesalen, skal ikke løbe gennem kafeteriet og ind i børnekirken for at finde deres børn, men i stedet benytte flugtvej fra kirkesalen og mødes med børnene, der bliver guidet af deres ledere. Børn og voksne mødes på den grønne plet med motorvejshegnet. Det er lovpligtigt for Silkeborg Oasekirke at sørge for, at bygningerne lever op til sikkerhedsreglerne. Det er også lovpligtigt at informere og uddanne brugere af bygningen om forholdsreglerne. Silkeborg Oasekirke, fyldt af liv. Lad os sammen passe på det. Welcome to this safety introduction video from Silkeborg Oasekirke. We kindly ask you to pay attention throughout the video and stay focused to the end. In this video, you'll be informed of where to find the closest emergency exits, how to prevail in fire and fire spreading, and what to do in case of an emergency. It's important that all users of all doors...